simpelthen et emne, der hedder David Beckham. Metroseksuel fodboldspiller fra Storbritannien, giver noget slade. Oh shit, og så gode råddyr. Mit navn er David Beckham med den smarte frisyr. Jo, I ved ikke om I aner. Mit navn er ikke Beckham, jeg er klædt som en mohikaner. Hey yo, fuck de mohikaner. Jeg er også med med kineser. Det var dem, der blev kaldt for indianer. Hey yo, så fuck den sekt, mand. Hey yo, jeg scorer damer ligesom David Beckham. Hey yo, mand, fordi jeg har det lange game. David var i København, nu har han klippet en igen. Hey yo, mand, hvor blev min glorie af? Jeg klipper mange, så fuck hende der Victoria. Hey yo, man, så de kan bare skride. Hey, mit navn er David, jeg spiller i Real Madrid. Hey yo, man, hey yo, jeg er den værste street fighter. I gamle dage var jeg fra Manchester United. Man, jeg skulle sælges. Hey, de var rige, og så var det ligesom dem der Chelsea. Det eneste jeg kunne sige om ham der David B, det var fuck det lort af R&B. Fordi du ved, jeg siger kun ting om dig, når jeg har lyst. Det er David metroseksuel barber mit bryst. Hey yo, man, fordi jeg er ikke bange for de søger. Jeg er bange for Jørgen og fuck Mads Vangsø. Hey yo, man, fordi jeg er nede med det fede. Så fuck der lille bitch, jeg kan se dig lige dernede. Så. Der er ingen grund til at overdrive det, Jørgen. Vi skal have fundet et emne til Kim Jensen, og det er en knallert. En knallert? Yes. Jo, tjek det her, jeg gør det nok tight. Jeg er ikke David Beckham, men jeg knæpper med Postspice. Jo, så du var bare lidt klam. Jeg styrer det her, som var jeg David Beckham. Jo, jeg står her og holder hovedet koldt. Og Jøden var ikke mand nok til at rappe om det fodbold. Men normalt er jeg en rolig mand. Men jeg smadrer ham i dag som en hooligan. Jo, for jeg knæpper alle de damer. Han kommer her og kalder mig en fucking indianer. Jo, men alle ved godt, jeg er mere rå. Jeg er ligesom indianer, jeg har en lille fjer på. Jo, sådan er det, du er bare snaller. Og alle ved, jeg kommer jo derover med en knallert. Jo, sådan er det, det var kanon. Jeg kommer jo derover med en knallert med tun. Jo, sådan er det, for du er ikke cypher. Alle ved godt, jeg jo derover med en krejtler. Jo, sådan er det, så hvad vil du selv for? Alle ved, jeg har en knallert, hvad har du? En ellert. Jo, så du var langt fra større so. Og det er det eneste, du kan få lov at fucking køre på. Jo, så jeg gider ikke at høre det lort. Og til knallert har du ikke engang et kørekort. Kim Jensen! Jørgen! Anden runde! Fuck MC'er, jeg er ligeglad, hvad du kalder dig. Du er ikke en MC, du er en knallert, ja. Siger bare, hey, hvad er det, du gør? Hey, man, du kører rundt på en fucking scooter. Hey, og hvem var det kom på en scooter? Det var Kim Jens mor, hun kom lige for at sluge mig. Hey, jo, hun tog nogle pinde med. Og så sagde jeg, fucking tag kvinde. Hey, jo, og så lad mig lige sige det i kor. Fuck dine forældre, fuck din adoptivmor. Hey, jo, skal vi lide ham? Nej, så fuck dig, jeg skider lige hjem til Vietnam. Hey, yo, man, jeg har de rimer. Jeg brænder både dig og din knallert med knallert benzin. Hey, yo, fordi jeg er madrin. Du køber knallert benzin, fordi du er så fucking fattig. Hey, yo, man, i den her by, der ved de, du bliver brændt med benzin, der kommer lige fra bly. Hey, yo, og hvad fanden var det, du sagde? Hey, yo, man, du er lige så nederen som PTA. Og det var det fucking ringeste syn. Hey, det er nederen, fordi det tog eneste her fra min egen by. Hey, yo, man, og du kan bare glemme det. Hey, yo, du bliver taget ud som i tøj på vej over med et hvert emne. Jeg gjorde det gang nummer 14. Hey, det jeg sagde, det var, det var den grimmeste skjorte. Hey, yo, og så fanden siger du din nørd. Jeg må ikke ramme dig, så jeg slår dig med en t-shirt. Kim Jensen. Ja. Er det en runde? Jo, jeg vil skide på, hvad du kalder mig. Jeg er ikke en knallert, men jeg er stadig ham, der knaller dig. Jo, sådan er det, det er jo lige skørt, at Jørgen han ikke kan vinde under kast med en t-shirt. Jo, så du har bare en sløj dag. Måske burde du selv overveje at tage din trøje af. Jo, og folk de buer bare. Jo, du siger, at din mor hun sluger mig. Men jeg skider på den sosklang. Hans mor er så stor, man skulle tro, hun havde slugt ham 2 gange. Jo, så du burde holde din kæfter. Jeg kommer her og fucking gør dig kunsten efter. Jo, fordi din so var ikke en sløvsluger, men alle ved din so hun sluger som en støvsuger. Jo, for jeg var bare vild frisk. Er det ikke noget med, at hun sluger som en lille fisk? Jo, han kommer ikke og gør mig bange. Hans sos hals, det er en støvsuger slange. Jo, sådan er det, lær det. Jo, din rap var der ikke særlig meget klær i. Jo, jeg kommer og tager den mand ned. Så var jeg en støvsuger med rengøringsvandvid. Jo, for du kunne kun slå et boss. Og du er et støvsnuk, så jeg er en motherfucking støvkost. Jo, så jeg buer derud. Og jo, din so, jo, hun sluger mig ud. Så fuck det. Ja, tak. Jo, tredje og sidste runde. Jo,
Jøden han kommer med funken ligesom en ost. Hey, din røv og støv og min fucking fod er en kost. Hey, yo, man, jeg dropper rim der er tung. Og lad være med at vende røven, fordi så stjæler jeg din pung. Hey, yo, man, fordi jeg har de 20-agtige gener. Ja, lad os snakke om racer, så jeg er kvart italiener. Hey, man, så du skal ikke fuck med mig mere, fordi den sidste tredjedel, den er fucking Schweizer. Hey, yo, så er der et eller andet, vi kalder det en gangster. Jeg ved det ikke, fordi det kan man ikke være, når man virkelig er gansker. Hey, yo, man, så jeg tror bare, du mærker, jeg gider ikke engang være dansker. Så den sidste del er perker. Hey, yo, man, jeg ved ikke, hvad I ser. Det eneste, jeg ikke gad at vælge, det var en kineser. Hey, yo, man, yo, så fuck alt dit gejl. Du er nære, jeg er nære med pigmentfejl. Hey, yo, man, jeg kommer med det syge ryger. Jeg er lyd, man, kan du tænde for det lys? Hey, yo, man, jeg multiplicerer og ser, hvor den hvide nær. Har i hvert fald ikke lige der. Hey, yo, man, jøden ryger altid has. Hey, ham den hvide nær, han burde have fået din plads. Hey, yo, man, fordi du er ikke medlem, men du ved, at jeg tager dig fucking med DSB med hjem. Hey, yo, man, fordi jeg kører lige fra den her zoner. Ja, tak! Kim Jensen, tredje og sidste runde. Ja. Jo, så tjek det, du ved, jeg gør det her tungt. Du siger, jeg skal vinde mig om, så du kan stjæle min punkt. Men hey, yo, du er langt fra en hård mand. Du vil stjæle min punkt, den sidder sgu der foran. Jo, så hvad fuck vil du sige, man? Vil du stjæle min punkt? Jo, den sidder sgu der lige her. Jo, det kunne være så men. Men hvad fanden havde du tænkt dig at købe for 2 sten? Jo, så du var bare pænt stoned. Han vil købe noget for min sten, det her er ikke Flintstones. Jo, jeg kunne bare stå her og hænge. Hvad fanden vil du egentlig købe for mine penge? Jo, jeg spørger bare, hvad fanden kunne du tage det? Nej, jeg ved bare, det er dig, der er fattig. Jo, sådan er det, jeg gør det her sejt. For du kommer her og rapper om, at du er en svejser. Så må jeg nok sige, du er bare en kost. For jeg genholder dig som en svejserost. Jo, sådan er det, jeg har det sejste liv. Alle ved, jeg har flere effekter end en svejserkniv. Jo, så jeg er bare ham, der fucking rykker. Jeg er en svejserkniv, og jeg skærer dig i stykker. Jo, så det med dig, jeg nok fucker. Er jeg en svejserkniv, har du brug for en oplukker. Jo, sådan er det, så nu du fuck. Du står der med en vandjøden, skal du lukke den op? Yes! Kim Jensen! Vinger, lav noget her for vores kompetanter! Yes, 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 yes.